Goddag venner, der er mange af jer, der spurgte mig, hvad betyder det her energibehandling? Hvad gør du faktisk egentlig? Og jeg synes det bedste er at vise en lille eksempel, og vi begynder i det med at arbejde på solar plexus chakra, som findes i det her område under ribbenene, mellem navlen og ribbenene. Så vi bruger vores 2 hænder, alle har energien, det er ikke kun de vælte, der har det. Man mærker bare varmen i hænderne. Og så polariserer energien. Det vil sige, at man skal have en hånd under og en hånd over. Det er kun en af teknikkerne, man kan gøre det på andre måder. Men jeg synes, det er den mest effektive. 2 fingre her. Og 2 fingre, og de andre fingre på kanten af ribbenene, ikke også? Men venter til man mærker en vibration ind i kroppen. Det bobler, det vil sige, kroppen healer. Man sætter gang i energien. Og så venter til det her bobling og vibration falder til ro igen. Så stille og roligt tager man hænderne af. Selvfølgelig skal det tage meget længere tid. Det plejer at tage mindst 5 minutter. Men I kan gå i gang. Vær bevidst over deres egen energi. Og have en dejlig dag.